Brian han kom ud og kiggede vores økonomi igennem og vores pensioner igennem, og bare allerede ved det første møde kunne han jo se med det samme, altså at der var noget, han kunne ændre, der var nogle penge, han kunne spares på. Og det har faktisk betydet, at vi nok har brugt ham i de sidste 10 år. Jamen den største indflydelse, som det nok har haft på os at bruge Brian, det har været den her med, når det er, vi står i situationer, hvad er det, vi grundlæggende skal? Skal vi omlægge til det ene lån? Hvordan er det, vi gør med vores pension? Hvor er risikoen og sådan noget hen? Og det er ikke altid, man som par måske er lige helt enige om, hvilken vej man skal gå. Jamen, i hvert fald i vores situation har det været, hvor Rie, hun har været meget mere risikovillig, end jeg har været. Der har det været rigtig rart at have ham med. Fordi han ligesom har kunnet sætte det ned og ligesom skære ud i pap for mig, hvad er det egentlig, han gør? Og hvad er det, vi kan gøre? Så det har været dejligt. Det har i hvert fald givet ro til at kan leve livet lidt som vi gerne vil, fordi at vi ved, at der er ro på økonomien, og det synes jeg faktisk, det er en stor drøm. Når vi har haft besøg af Brian, så har det været helt vildt dejligt, at man ikke føler, at han sidder der for pengens skyld, at han sidder der for vores skyld, og han vil også det bedste. Og det er måske ikke altid, man føler det, når man er i andres hænder, men det gør man ved Brian.